næste nummer er et kærlighedsnummer, så to sekunder. Så vi skal lige læse en lille smule op af min nye yndlingsbog, Kærlighed og ægteskab af Bill Cosby. Pludselig har man ikke lyst til at slå en pige ned, man har lyst til at lægge hende ned. Pludselig mister man interessen for at give hende hudafskrabninger, men retter opmærksomheden mod at gøre indtryk på hendes hjerte. Kill me again! Kill me again! Kill me again! Kill me, my friend! Og det er super fedt at se, at I kommer så tidligt. Det er fandme fedt. Det næste nummer, det er vores længste nummer, og desværre også vores sidste nummer. Det nytter ikke noget at råbe ekstra nummer, for vi har ikke mere. Vi har ikke mere. Blame weed, blame beer. Jeg kan stilhed lige. Flot selfie stang her, men thank you.
Oh!
budget lige ud i buden. Vi tager både MobilePay og kontanter, og I kan også lægge det af, hvis I er frække nok. Der er på Black Book Lodge og Crowbar senere.